Så har vi været ude på frugtmarkedet og lige hjemme og ligge lidt. Og så har der været bryllup hernede ved siden af i kirken. Der står en masse mennesker ude foran. De har været i gang i flere timer. Og så gik de ud, og så gik de ind igen. Og nu er de så gået ud igen. Hvad hedder det? Og de har alle sammen totalt flot tøj på. Mm-hmm. Nu skal vi så gå den sidste vej, som vi ikke plejer at gå. Vi har gået alle de andre veje ud, sådan der. Vi har faktisk ikke vandret den her, så nu bliver det spændende at se, hvor vi ender. Vi skal ned på Las Veganas, så for at se, om vi kan få noget billig aftensmad. Det bliver super. Ja. Er det rigtigt, Skat? Ja. Ej, kan du komme forbi ham her? Ja, så tag den her. Gå bare ud. Ej, du kan ikke gå på vejen, skal jeg? Gå bare lige rundt om. Ind til siden, skal jeg. Nej, men derfor kan jeg... Op her, ind her. Nå. Her. Her. Tror du, vi kan komme forbi der? Ej, nu bliver du bokset ind. Klarer du den, eller skal jeg hjælpe dig? Altså, det er noget af nogle veje. Det må jeg altså nok sige. Hvad siger du, Skal? Jo. Jo. Men altså, det lykkes. Det lykkes. Men altså, det går lidt og bumler, og det ikke er bygget til en babyjogger. Nej. Eller til klapvogn eller barnevogn. Eller til noget, der triller. Ja. Det er kun til noget, der går. Mm. Hvad hedder det? Det har virkelig været en lærerig dag. Freja, hun fandt det der med, at vi skulle smage eksotiske frugter. Og så ville man smage mellem 15 og 20 eksotiske frugter. Og vi smagte 26 forskellige eksotiske frugter. Det var super, super lækkert. Ja, 3 forskellige slags mango, 4 forskellige slags passionsfrugt. Min favorit, det var helt sikkert dragefrugt. Den kolumbianske dragefrugt. Den kolumbianske dragefrugt. Der er 3 forskellige slags. I kan se på videoen, hvad for en, der er hvad for en. Det kan jeg ikke engang lige huske. Der skete meget, men det var super hyggeligt. Og så fik vi købt noget creme og noget Palo Santo og noget olie. Den ene til at give held, og den anden til at åbne ens sind. Og så har vi købt her den anden dag sådan nogle urter, man blander i vand, og så bader Obi med. Så der er til 2 gange, så vi tænker, at når vi kommer tilbage på hotellet, så vil vi høre, om de ikke havde en skål, vi kunne blande det af, og så vil vi bade ham i det der. Og så har vi så fået købt 2 kæmpe store friske blade aloe vera, og så vil vi så smøre ham ind i det bagefter. Så tænker jeg, at han er god. Godt beskyttet. Godt beskyttet. Og hver dag, inden vi går ud, vi køber sådan noget spray, så sprayer vi os selv med sådan et beskyttelsesspray, for at der ikke kommer til at ske sådan noget. Ja. Men altså, der kommer heller ikke til at ske sådan noget. Altså, jeg har stadigvæk på intet tidspunkt følt mig presset eller noget. Altså, der er kun ham taxichaufføren, der fiflede os lidt. Men ellers så har der altså ikke været noget. Man skal selvfølgelig bruge sin sunde fornuft. Det skal man jo lige meget, hvor man er henne. Så det gør jo ikke den store forskel. Andet end at sådan et sted som her, der er der lidt større konsekvenser, hvis man ikke tænker sig om. Og så i går, så skete der noget rimelig vildt. Hvad hedder det? Vi ligger derhjemme og slapper af og tog en slapperdag. Vi ville tage ind til sådan et storcenter, men det var så stort, at vi kunne ikke holde ud at være der. Så derfor så skyndte vi os bare at tage tilbage, og så holdt vi bare en slapperdag, og så lå vi i sengen, og så lige pludselig så siger Freja... Og vi har lige sat Gift ved første blik på, og skulle til at se afsnit 1 af Gift ved første blik. Og så hører Freja det der, og... Så hørte jeg et brag. Ja, så hørte Freja et brag, og så
Så sagde hun, om jeg troede, at det var et pistolskud. Og så sagde jeg så, at det var ikke særlig højt. Så derfor så var det ikke et pistolskud, så var det bare noget andet. Så går ud på altanen og kigger. Så siger ham der, naboen på hotellet, han siger, somebody just got shot. Og så kigger vi ned foran kirken, og så kan vi bare se, der er fyldt med politi. Og og folk, der bliver holdt tilbage, og men der kom aldrig nogen ambulance, så 20 minutter efter det var sket, så havde de åbnet vejen, så bilerne kunne køre igen, og 30 minutter efter det var sket, så var de så kørt. Og så fik Freja alligevel sådan der lidt, altså der er en, der blev skudt inden for 10 meter af, hvor vi ligger oppe i sengen. Og jeg var sådan der, jamen altså det er jo hvad der kan ske, det kan jo ske lige meget hvor man er henne, men det er dårlig karma, det er ude foran kirken. Og så fik Freja det sådan lidt, så faldt vi lidt til ro, og så siger hun, du bliver nødt til at gå ned i receptionen og så snakke med dem dernede og så høre hvad der er sket. Og så gik jeg selvfølgelig ned i receptionen og snakkede med ham, og så spurgte jeg ham så, the person who got shot died. Og så sagde han så, det var altså han sagde så, han kan jo ikke sige det med 100%, så det er også derfor, det er bare hvad han siger, vi kan jo ikke vide om det så er rigtigt. Men han siger så, at det han har hørt, det var, at der var en, der havde blevet taget for at stjæle. Det skal lige siges, der er kameraer over det hele i byen, og der er fyldt med politi over det hele. Så det er også derfor, efter det, at vi hørte det der, så gik der ikke lang tid, så var de overalt. Men Ja, der må vi ikke sko og tasker. Det er lige det. Og 50%. Nej, jeg finder den lige her. Og så sagde han så, at der var en, der havde stjålet en af butikkerne, og så var han stukket af løbende, og så havde politiet så og så havde de så skudt op i luften for at få ham til at stoppe. Og så der var ikke nogen, der døde, men så var de så kommet 10-15 betjente, og så har de banket ham på fuld skrue. Fordi man skal ikke stjæle hernede. Totalt overdrevet. Men altså, vi er rigtig glade for, at der ikke var nogen, der døde, fordi det havde alligevel lige været en intens nok start på ferien. Og at det ikke havde noget med noget bandeopgør at gøre. Fordi det var jo det første, vi tænkte. Ja. Naturligt, ikke? Jo. Når vi er her. Men det var det ikke. Det var bare politiet, der ville stoppe en, der havde stjålet. Ja, heldigvis. Heldigvis. Så, men det var alligevel også rimelig vild start på Ja. Men det er også det vildeste og det mest, ikke utrygge, men hvad hedder det? Ja, altså det mest betænksomme. Ja, vi har oplevet overhovedet. Ellers så har vi slet ikke på noget som helst tidspunkt følt os truet eller noget som helst. Nej, slet ikke. Folk er simpelthen så søde og rare, og alle folk de smelter bare for Obi. Altså det er fuldstændig vanvittigt. Altså alle vil bare røre ham, og flere spørger, om de må holde ham og sådan noget. Altså de er virkelig, virkelig kærlige over for børn. Det er virkelig smukt at se, hvordan folks øjne lyser op. Men han er også smuk. Altså, men de der blå øjne der, han bare stiger på dig med, altså, de kan slet ikke stå for det, og når de så siger noget, så griner han. Altså, han er virkelig social. Altså, vi har været på et marked i dag med, det er ikke 500 mennesker, eller et eller andet sted mellem 500.000 mennesker inde på det der marked. Der var 17 indgange til det der marked, så stort var det. Og der har slet ikke været noget, og der var 2, der fik lov til at holde ham, og altså, det var bare liv og glade dage. Og så det ene sted, hvor de så købte mangoer, der fortalte ham der guiden så, at fordi at de var så glade for Obi, at de stod og holdt ham, så i går, der havde han købt det samme, da han holdt den tur, så var det blevet 10.000 af deres penge. Og i dag, da han skulle købe det samme, der blev det kun 6.000. Så han sagde, at Obi var god for hans business. Totalt griner han. Ja. Nå, jamen, vi vil lige finde det der madsted, så vi snakkes. Stop recording.